venner, og hjertelig velkommen tilbage til en ny video. Hvis du ikke aner, hvad med er, så halløj, halløj. Mit navn er Anne Arsen, jeg er 20 år, og jeg bor i Thailand. Og i dag der er det tid til part 6 af sange, du har glemt. Så jeg synes bare, jeg skal holde op med at snakke, og vi skal høre noget musik. Ja tak. Aha. Den første sang er selvfølgelig fra Chameleon. Tror jeg, han hedder. I don't know. Kom, tag min hånd. Lad os skride og let go. Bare glem mig for en stund. Jeg skal nok finde dit smil igen. Du fortjener bedre. Du fortjener bedre. Yeah. Den næste sang, den handler om nogle laner. Ja. Os to og mine laner. Billederne melder sig fra dig. Jeg ser så meget mere end du aner. Prøv en gang at lukke dine øjne i og tænk på dig og mig. Jeg tænker på dig og mig. Dig og mig. Så har vi selvfølgelig Medina. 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 Aha. Medina. Dig og mig for altid. Du har mit hjerte lige her. Dig og dig for altid. Det eneste mine øjne ser. Sang, because we love her, right? Tak for jeg synes det er synd for dig, for du ændrer dig ikke. Du ændrer dig aldrig. Yeah. Du er helt væk. Nej, du ændrer dig aldrig. Se på mig, mens jeg bruger mig. Jeg må ikke dø. Og endnu med dine sang. Kærligheden banker ind ad ni. Vil så gerne ud, men jeg vil blive. Og endnu en Medina sang. Hun har langt lyst hår og fregner. Hendes øjne skinner smuk som diamanter. Flotte lange ben og det rigtige tøj på. Og sikkert pengepungen fyldt med guldkontanter. Når hun snakker, lytter alle efter. For hun er sjov, og alle kigger kun på hende. Wait, I did not know Medina wrote a song about me. Langt lyst hår og fregner. Hun er sjov, og alle kigger kun på hende. Thank you. Og endnu en sang med Medina. Okay, jeg lover jer, det er den sidste Medina sang. Jeg er altså ikke mega, jeg er ikke fan af hende. Jeg ved ikke det. Nu er det forbi, jeg skal mor og mig. Jeg sagde, jeg har det meget bedre uden dig. Så nu er musikken kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig, ej, ej. Yeah. Så har vi en knippesang. Og din mor har altid sagt, hvis du får hjertet sover, giv dig tid, så går det over. Det passer heller ikke en skid. Det skal dæves væk. Knip smerten væk. Knip den smerte væk. Ja, knip smerten væk. Vi har selvfølgelig også, kan I huske High Matematik? Kender I? Jeg tror ikke, hvis du er meget ung, så tror jeg, du kender High Matematik. Stop party i provinsen. Og du kører som tegn, vi er restet af finsen. Hun vil have en rapper, siger til mig selv, mens jeg... Kan I huske løgn og latin? Oh my god. Kan I huske Terkel i knibe? Kan I huske film? Og hvis du ikke har set den, så se den, for den er fucking god.
Jeg vil faktisk se den. Åh, det er så mange år siden, jeg har set. Hvad med dig selv, ja? Du er da bare en taber. Kalder du mig for dyre plager? Du er da nok. Dem, der ligger på jorden, hvor man træder på. Og dem, der visker, de lyver, hvis ikke de visker, jeg er rå. Det, man siger, er man selv. Det står i aktuelt. At du er en flødekaramel. Så bytte, købmand. Og klappe kage. Send videre og prut skid, men aldrig tilbage. Lad os lige tage lidt mere fra tærkelig kig. Det er jo... Her er en historie om en dreng, der hedder Kwang. Han er 7 år, bor i Thailand, og hans arbejdsdag er lang. Han står tidligt op om morgenen og går meget sent i seng. For Kwang har nok at se til, skønt han bare er en dreng. Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Mener du det? Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Kan jeg få kebab, kan jeg få kebab? Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få falafel. Det er så meget, at selvfølgelig kan du komme her og få dig lidt kebab. Det var den allersidste sang, jeg havde for you guys today. En sang er en sang. Men den var god, og vi alle sammen, vi kender den. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så skal du give den like. Og så håber jeg, I har det pissefedt og mega positivt og glade. Og så håber jeg virkelig, at du subscriber dernede, så at vi ses i min næste video.